Altså, der er jo nogen, der siger, at Norskov, det ligger i udkanten. Jeg siger, så er de jo bare ikke fattige, at jorden den er rund. På 15 år siger, at det er lige så let at få stoffer i Norskov, som det er at ringe efter en pizza. Norskov er en by på vej frem. Det skal stofferne ikke have lov til at ødelægge. Jeg kan fortælle jer, at regionsrådet nu endelig har indstillet til, at det nye gymnasium kommer til at ligge lige her i Norskov. Men jeg kan forstå, at du og borgmesteren har været inde og tale med politidirektøren oven på fredagens hændelser. Ja, nu må vi de her problemer til livs. Så det lykkedes os at finde nogle ekstra ressourcer, hvilket kommer til at betyde, at vi opretter en midlertidig stilling til at lede indsatsen på narkoområdet. Vi leder i øjeblikket efter den rette profil. Hvad laver du her? Jeg har fået job. I Norskov. Op på stationen. Jeg har flyttet hjem. Hvad savner du? En lille tøs. Kæft, hvor ser du godt ud, søs. Tak i lige måde. Tænk så, du kommer herop og hjælper os med at rydde op, Tom. Det føles bare rigtigt at være kommet hjem. Kort fortalt, så skal vi have narkoen væk fra gaderne, og vi skal have de helt yngste væk fra byens natteliv. Dem der! Skulle ikke undre mig, om de havde noget på sig. Kokainen var 80%, så den er ikke blevet kortet endnu. Vi får brug for flere folk. Hej, Dag. Vi kan stadig nå at give den her sag til organiseret kriminalitet. Jamen, har vi lyst til at Aalborg, de sylter den? Så er der fri bane. Hey, kunne du tage noget op i lommen en gang? Hvor meget er der her? Oliver blev taget med 3 gram kokain. Er det dit dope? Hvad? Fordi hvis det er dit dope, så er du kraftedeme for dum. Skal vi ikke skåle for en gammel A-kæde? Han er blevet taget med noget kokain, så han ikke er hans. Det er hans drøm, der ryger nu. Du bliver nødt til at hjælpe ham.